Kære kolleger, jeg vil gerne sende jer en sommerhilsen her fra Altan ved Fysisk Kantine. Herfra kan man se over en stor del af vores campus og få en god fornemmelse af universitetets størrelse. Nede i vandrehallen sidder de studerende og forbereder sig til deres eksamener. Og længere ned ad gangen sidder forskerne og jagter efter nye erkendelse. Jeg synes stedet er at give os en god påmindelse om, at vi som administration er med til at skabe gode rammer for uddannelse og forskning. Jeg synes, at de som administrative medarbejdere hver dag er med til at få hjulene til at køre rundt for de studerende og for vores forskere. Jeg synes, I yder en professionel og meget engageret indsats, og det vil jeg gerne sige tak for og ønske jer en god sommer.